Kom. Kom. Shh. Vi skal være stille. Så stille, at vi kan høre vores maver rumle. Ja. Min mave, den rumler og mumler. Den siger noget. Ha, den er sulten, siger den. Ja, det er den. Den er fastet. Også i dag. I dag er det den 17. ramadan. Det er det nemlig. Oh, og vi er snart ved at være der. Det er snart Eid. Jeg bliver i hvert fald rigtig glad. Nu begynder jeg virkelig at tælle ned. Nå, men min mave, den er ikke glad. Den vil have noget at spise, men det må den ikke endnu. Måske kunne jeg give den en lille bid af den her historiebog. Måske tier den stille. Da jeg var barn, ville jeg prøve at faste en hel dag. Det var rigtig svært, fortæller mor. Nogle dage lykkedes det mig at faste en hel dag. Andre dage kun det halve. Og så var der dage, hvor jeg bare måtte have noget at spise. Og så troede jeg, at jeg snød, når jeg spiste i hemmelighed, hvisker hun til mig. Far rejser sig op og lægger avisen fra sig. På vejen ud af stuen lander han sig ned til mig. Din mor, ej, vi hører det. Din mor havde engang chokolade over helt hovedet, da mormor spurgte, om hun fastede. Og stolt svarede hun, ja, yeah, siger hun, jeg faster. Noget helt tosset. Var du på vej ud, driller mor. Jeg vil også fiske til ører, siger ejer med store øjne. Mor lænder sig hen til ejer og fisker hen et eller andet. Og Aja griner over hele hovedet. Løb hen til jeres mor eller far og bed den om at fortælle jer en hemmelighed. Og skriv den til mig, hvis de tør at dele den med os. Vi ses i morgen til flere rumlende maver. Hej hej.